nogen flotte djævle hånd. Tradition tro, så skal vi til VM Rock altid have et mindste rigtig fedt metalband. Vi har fundet et rigtig, rigtig fedt indersagelse, så vi er klar til at gå helt af vejen. Keep it up for All the Facts!
Danmark, og nu kan vi godt mase og I alle sammen. Jeg har ikke noget lyd i min bas. Det er derfor, det lyder så godt for helvede. Det er sådan, det du har slidt den op. Thank you.
Jeg har været fantastisk.